Mor, der er noget, jeg bliver nødt til at fortælle dig. Er du sikker på det her, at det er en god idé, Boris? Selvfølgelig er det det. Tag den roligt. Men jeg har ikke sådan et stort beløb. Det kan man da komme i spil for. Slap nu af. Vi har brug for pengene her. Det er en stensikker plan. Jeg vil altså bare ikke i fængsel, Boris. For tænk, hvis vi bliver opdaget. Det er alt for unge til. Og hvad vil mor ikke sige? Kæft, Ivan! Nu gør vi det her. Ja, mordet her, det skete i går aftes mellem klokken 18 og 21. Og offeret er midt i 20'erne, og han er her på området, der står, han hedder Ivan Brås. Altså, han blev stukket ned med en køkkenkniv mellem de to nederste ribben, og kniven gik op i hjertet, hvilket forårsagede kraftige blødninger med døden som følge. Poul, her er de nyeste oplysninger om sagen. Og Poul? Du er specialdetektiv. Jeg sætter som altid min lid til dig. Altså, han blev stukket ned med en køkkenkniv. Du er specialdetektiv. Hvad sagde jeg, Boris? Jeg vidste, det ville gå galt. Hold nu kæft, Ivan. De har ingenting på os. I er sigtet for at have hacket jer til et tocifret millionbeløb. Hvad har I at sige til jeres forsvar? Jamen... Kæft, Ivan! Aner ikke, hvad du snakker om. Hold nu op, jeg ved jo, det var jeg. Hvad lavede I den 4. marts 2007? Hvad rager det dig? Hold op, din idiot. Jeg ved jo, det var jeg. Ja, hvor er det beviser så? Nu skal jeg give dig beviser. I to ikke bare gå. Jamen, hvad tænker du på?
tavshed. Kære mor, der er ting i livet, man fortryder. Ting, man gerne vil ændre, og ting, man ikke forstår. Jeg lever et barsk liv udenpå, men indeni føler jeg mig stadig som dit lille barn. Indtil nu har det været en hemmelighed at berøve, at hacke et så stort beløb, er der ingen tilgivelse for. Boris var en ven, jeg troede, jeg havde, men han brugte mig bare som et hjælpemiddel. For ham er jeg luft. Han vil mig kun det værste, og som det ser ud nu, er jeg for stor risiko for ham. Han kender mig. Undskyld for det, jeg har gjort. Du fortjener ikke en synd som mig. Kærlig hilsen, din Ivan. Denne dag har jeg ventet længe på. Sandheden kan man ikke flygte fra. Okay, nu kommer det. Bare hurtigt. Nu er vi klar. Okay. Ej. Hvad rager det dig? Din idiot, jeg ved jo, det var jer. Stop. Nej, stop. 1, 2, 3, nu. Denne dag har jeg ventet længe på.